ved, hvordan du logger ind på TIDAL. Når du tilmelder dig et produkt med TIDAL, sender vi dig en sms med en velkomsthilsen og den kode, du skal bruge for at logge ind. Tryk log ind for at logge på TIDAL. Dit brugernavn er dit telefonnummer, og password finder du i den sms-besked, du modtog, da du tilmeldte dig TIDAL. Du er nu logget ind. Se vores andre videoer for at lære mere om brugen af TIDAL.